Vi laver et projekt, som vi kalder Green Art. Og det, der er ideen med det, det er at få noget natur, noget grønt ind til byen. Så det er et møde mellem det grønne, det naturlige, og så det hårde, mere industrielle her på, i byens centrum. Så vi fletter af grene, og vi fletter i former, som er organiske former, og vi har luret fuglene af og prøver at gøre det med inspiration, som den måde, de bygger deres reder på. Og det er vi så fire mennesker, der gør. Karin van der Molen fra Holland, og Tim Johnson fra England, og så Jan Johansen og mig fra Odense. Og vi har alle sammen vores egen måde at tegne med de her grene på. Så på den måde så fremtræder udstillingen her også som en udstilling af fire forskellige kunstnere. At det ikke er en udsmykning som sådan, men det er en udstilling af flettekunst. Og den forskellige måde, vi arbejder med det på, viser også ligesom spændvidden i, hvad man kan med de her grene, som vi også alle sammen har et eller andet forhold til, hvor vi som børn har bygget hytter af grene, og som ældre, så slutter vi mange af os vores dage ved at støtte os til sådan en kæp også. Så det er ikke et materiale, der er fremmed for os. Og det, der er det sjove ved at arbejde herinde i byen, det er, at vi møder mange mennesker på en mere umiddelbar måde, hvor når vi arbejder med museum, eller vi arbejder ude i naturen, så er der ikke helt så mange unge mennesker, der kommer forbi, som der er herinde på Stenbroen. Så det har givet os mulighed for at fortælle om, hvad vi laver, og være imødekommende med deres nysgerrighed. Så det har været et nyt og interessant møde at arbejde herinde. I den her måde, vi fletter på, der bruger vi så pilegrene. Og nogle af grenene, de er helt hvide, det vil sige, de er tørre og afbarkede. Og andre, det er nogle, vi har høstet her i foråret, i vinter. Og de er nu midt i sådan en tørringsproces. Så nogle af værkerne her, de vil også ændre sig i farven. Nogle af de grønne grene, de vil blive sorte i løbet af sommeren. Så på den måde er der også sådan en foranderlighedens element i de her skulpturer.